Allesammen, hej sammen og velkommen til vores 15. december, hvor det bliver weekend fredag. Let's go! Så i dag der, ja, skal vi have det som vi plejer, altså julekalenderne og udfordring. Og sammen med p-tærterne, jeg håber at få en mørk chokolade, for det er min yndlings p-tærte. 15. er der, jeg får nogen bare lige præcis. Jeg er ikke den eneste dansker, der har en p-tærte juleklemmer. Helt sikkert. Der er faktisk en dreng, der elsker p-tærte her i Danmark. Så han har også en, tror jeg. P-tærte original. Jeg kan godt have et chokolade. Jeg er vores skønne Kims juleklemmer. Jeg har også lige fundet 15 lige med det samme. Hvor får vi munden i 15? Fokus, vi kan ikke åbne den så godt. Kan du gætte det, hvem jeg er? Sådan. Snacktips original. Jeg ved ikke bare, hvad det smager i. Jeg har smagt kun de sour cream og onion. Men denne gang laver vi noget nyt, inden vi smager dem. Så har vi udfordringer. Ej, sejt. Vi smager først, hvis vi får blivet tærten. Den smager godt. Der er gået lige gået af slibet. Lad os smage. Det er sådan, de ser ud. Lad os smage. Originalt, det er bare med paprika. Cago, stripper griego. Jeg kigger nu. Gå op så højt som du kan, som jeg kan. Er I klar? Luk ørerne, hvis det er. Det var min højeste. Vi ses.